I dette videoessay vil jeg argumentere for, at de filmiske virkemidler i serien Drenge anvendes til at skabe en mørk og dyster fremstilling af konsekvenserne ved toksisk maskulinitet, og hvordan dette syn på maskulinitet kan gå i arv. Til sidst vil jeg undersøge, hvordan de filmiske virkemidler bidrager til at fremstille en mere sårbar side af Nikolaj i det sidste afsnit. Serien Drenge omhandler et drengekor i Silkeborg, som vi følger gennem 7 afsnit. De danner tilsammen en privat loge, hvor Nikolaj er lederen. Ifølge Pearson og Van Horn er køn en tillært adfærd. De fandt frem til, at udviklingen af kønsroller starter i hjemmet. Clyde J. Remo har undersøgt forholdet mellem en række fædre og sønner, og fandt frem til, at mænd, som oplevede psykisk vold fra deres fædre, som f.eks. quiet rage eller dyb skuffelse, også oplevede effekten af dette senere i livet. Du har skrevet for længst, hvis ikke det var for mig. Vent dog. Alt det lort, jeg har set og oplevet i mit liv, så har jeg aldrig været så skuffet over noget, som jeg er over dig. Husk det der næste gang, du prøver at manipulere min søn til at gå bag min ryg. Remo opdagede ligeledes, at hvis en søn er vidne til sin fars kontrollerende og dominerende adfærd over for andre, så er en af de mulige konsekvenser, at sønnen begynder at definere sig selv gennem dominans. Dette ses i seriens andet afsnit, hvor Nikolaj udviser dominans over for de andre drenge i logen. I første indstilling står han på toppen af en bygning. Han er filmet i frøperspektiv, hvilket fremhæver hans magtposition. Derefter vises en indstilling af Nikolajs fødder, der rykker sig tættere på kanten. Den ikke-diegetiske underlægningsmusik er dyster og med til at skabe suspens. Næste indstilling viser et halvnært billede af ham, hvor han fremstilles i et næsten guddommeligt lys. De efterfølgende indstillinger er klippet i høj frekvens, som understøtter den eskalerende situation. Kameraet tilter vertikalt mod Nikolaj. Hans handling er med til at vise, hvordan han misbruger den magt, han har over de andre drenge. I de følgende indstillinger ses en samtale mellem Leo, der var kærester med Lasse, som på tragisk vis druknede i søen, og Robin, der er flyttet tilbage til byen. Ifølge Harrington er der flere kilder fra 90'erne og 0'erne, der konkluderer, at følelsesmæssigt distancerede far-søn-forhold producerer toxically masculine mænd. Jeg ved godt, at dig og Nikolaj var bedste venner. Men du skal fucking holde dig langt væk fra ham. Han er blevet endnu mere syg i hovedet end sin far. Nå, Sam, skal vi lige få det overstået? Her ses endnu et eksempel på, hvordan Nikolaj misbruger sin magtposition. For at blive optaget i logen, skal man klare en unik udfordring. I denne indstilling, som er total, vises det, hvordan de andre drenge står samlet omkring Sepp og bidrager til gruppepresset. Sepp vises i halvnær, og vi er helt inde i privatsfæren, hvor hans tydelige modvilje over udfordringen kommer til udtryk. Dette viser, hvordan den toksiske maskulinitet gennemsyrer Nikolajs opførsel over for de andre. Stop! Hvad laver du? Lars, hvad laver du? Jeg finder mit indre monster, Nikolaj! Jeg troede, du ville være stolt af! Dreng, sat mig af! Stop for helvede! Jeg udfordrer dig til ikke at stoppe mig. Du kender reglerne. Sat mig af! I det 7. og sidste afsnit afsløres det, hvordan Lasse endte med at drukne. Har du med mig at gøre? Jeg vil bare have det hele var ligesom i gamle dage. Sat mig lige af! Hold nu kæft! Stopper du båden, mand, for helvede! Dreng, lad nu
Efter ulykken ringer Nikolaj til sin far, der kommer ned til søen. Derefter vises et nært billede af Nikolaj, der kigger nedad i frygt for sin far. Her stopper underlægningsmusikken, og den diegetiske lyd af vandet, der skvulper mod båden, tager over. Manglen på underlægningsmusik skaber en intens atmosfære. Sæt dig ned. Hvor lang tid gik det, før jeg fik ham op? 20 minutter. Er der nogle tegn på, at han har slået hovedet, inden han røg i? Nej, det tror jeg ikke. Ja eller nej? Nej. Hey. Træk vejret. Belysningens kolde toner understøtter den alvorlige situation og farens stille vrede, der påvirker Nikolaj og Ingrid. Der er ikke nogen, der kan hjælpe Lasse nu. Nu handler det om at hjælpe jer to. Hvad mener du? Jeg ved godt, at det var et uheld. Det kaldes for uagtsom manddrab. Han gjorde jo ikke noget. Nej, du gjorde ikke noget. Lige præcis. Du stoppede ikke drengene, da de kom op og skændes. Indstillingen her viser et halvnært billede af Nikolaj, der i mangel på omsorg fra faren holder om sig selv. Nikolajs frygt for sin far ses ligeledes, da han kigger væk, efter de får øjenkontakt. Den langsomme klipning mellem farens samtale med Ingrid og Nikolaj bidrager til scenens alvorlighed. Din mor og far, det er Pernille og Anders. Er det ikke rigtigt? Jeg forstår ikke, hvad du Nå, du skal ikke forstå noget. Du skal bare vide, at jeg kan hjælpe dig og din familie. Eller jeg kan gøre det modsatte. modsatte. Okay. Ingrid. Jeg slår dig, din mor og far ihjel, hvis ikke du holder din fucking kæft og gør, hvad jeg siger. Er det til at forstå? Nej, du skal ikke kigge på ham. Han kan ikke hjælpe dig. Du skal kigge på mig nu, og så skal du bare nikke, hvis du forstår, hvad jeg siger. Ja? Godt. Godt. Jamen så. Rolig. Så bliver alting godt igen. Ikke? Okay. Godt. Lad os få ryddet op i dit lort. Lasse skal tilbage i søvn. Scenens sidste indstilling viser et nært billede af Nikolaj, der i magtesløshed bryder sammen. I dette videoessay har jeg analyseret stilen i udvalgte scener og fundet frem til, at seriens anvendelse af nervepirrende ikke-diegetisk underlægningsmusik, blandingen mellem højt og lavt klippetempo, samt forskellige kameravinkler, understøtter den mørke og dystre stemning i serien og dens bearbejdning af konsekvenserne ved toksisk maskulinitet. Nikolaj har arvet sin fars syn på kønsroller og maskulinitet, som er yderst toksisk og skadeligt for andre. Dette kan ses i hans dominerende og skræmmende adfærd over for de andre drenge i logen. Dermed sætter serien fokus på et kønsanalytisk perspektiv, som titlen Drenge også påpeger. Serien taler ind i en øvre kulturel kontekst gennem sit fokus på maskulinitet, da der i de senere år har været forhøjet fokus på mænds følelser og psykiske helbred. Dette fremstilles specielt i seriens sidste afsnit, hvor brugen af nærbilleder, kold belysning og et langsomt klippetempo fremstiller en sårbar side af Nikolaj, der græder og bryder sammen i magtesløshed.